Jeg hedder Jackie Lehmann Hansen, og jeg stiller op til byrådet i Guldborgsund Kommune. Jeg stiller op, fordi jeg vil være med til at sikre, at Guldborgsund Kommune bliver en kommune, hvor der er plads til alle. Jeg tror på én ting. Mennesket før systemet. Som funktionel døvblind ved jeg, hvordan det er at være uden for fællesskabet. Derfor ved jeg også, hvordan det føles, når man skal kæmpe for sin plads i samfundet. I dag sidder jeg som formand i Døvblind Danmark og i flere forskellige bestyrelser. Her arbejder jeg for mennesker, som er på kanten af samfundet, altså de borgere, som desværre alt for ofte bliver glemt i vores system. Hvis vi investerer rigtigt i alle vores medborgere fra start, er jeg sikker på, at det skaber bedre liv, det skaber bedre ressourcer, og jeg er egentlig også sikker på, at det på sigt skaber en økonomisk gevinst. Jeg stiller op, fordi det gør en forskel, hvem der sidder ved bordet, og jeg vil tage min viden fra handicap- og socialområdet med ind i byrådet. Kan du se dig selv i de ting, jeg lige har fortalt? Så stem personligt, stem Jackie Lehmann Hansen. Alle mennesker har ret til et godt liv.